Giv mig lidt fantasien, lidt jeg kan kigge på. Velkommen til det allerførste, jeg skulle lige så sige jomfruafsnittet, det kan man måske godt kalde det, af vores nye ugentlige program her i Transfervinduet, som hedder Vinduesviskeren. Man siger, det er meget godt navn, ikke Kasper? Det er det. Vi er med til at prikke ruden ind. Ja, det er det. Du står og visker ved et vindue, og måske ser vi, at han smækker det lige for næsen af dig. Bemærk. Jeg har også sat på foran et vindue. Ja, ja. Men jeg hedder Nanne Møller Carlsen, og jeg skal være vært på det her program, som kommer i udgangspunktet en gang om ugen her i Transfervinduet. Og så har jeg altid to gæster med mig. Den ene, der bliver en genganger, det bliver dig, Kasper Pedersbæk. Velkommen til. Tak skal du have, Nanne. Du er ligesom vores analytiker, både i Brøndby Lyd på 3.dk, og så bliver du det også her. Du skal byde ind med det, du er rigtig god til. Det vil jeg se frem til, og ja, det bliver en fornøjelse at kunne prøve at se nærmere på nogle af de ting, der ja, i hvert fald rygtes, om ikke andet, til Brøndby. Med os i dag har vi også Mads Velast fra Ekstrabladet, mange år i journalist på Ekstrabladet, nok en af dem, jeg kender, som har dækket Brøndby i flest år. Velkommen til, Mads. Jo, tak skal du have, Anna. De her transfervinduer som sportsjournalist, er det altså er det en ekstra travl periode? Er det anderledes end resten af året? Ja, det er jo en ekstra travl periode, specielt efter det her internet er dukket op, hvor der det vælter frem med rygter hele tiden. Og det man må jo sige, der kan jo sidde en tilfældig person og bare sende et rygte ud, og så kan det være nærmest hele nettet går amok, så man skal også forholde sig lidt kildekritisk til de ting, der vælter rundt på nettet, og det er jo det, når der bliver spredt et rygte, så er det tit, så kører det i ring, og så er der mange, der kører med på at sige, nå det er rigtigt nok, ikke? Har det gjort dit og dine kollegaers arbejde med de her transferrygter vigtigere, tror du, efter at Twitter og alle de andre internetsider er kommet? Ja, det har det, men det har det også gjort det på en eller anden måde også lidt sværere, fordi der er mange, mange flere rygter, du skal forholde dig til, end der var før i tiden. Og dermed ikke sagt, at det er noget lort, der er kommet i alle de sociale medier, for det er det selvfølgelig ikke. Men der opstår mange, mange flere rygter, end der gjorde før i tiden. Her i Vinduesviskeren, der skal vi forholde os til Brøndbys transfervindue og de rygter, der måtte være omkring Brøndby. Det kan jo ændre sig lidt fra uge til uge, og vi planlægger sådan en lille bitte smule efter også, hvad der sker, og hvem vi har med osv. Nu er det første udsendelse her, og man må bare sige, at det rygte, der har floreret allermest i Brøndby-kredse her i januar, også december, det er Daniel Vaz. Så lad os starte der. Mads, den her mandefløt, Daniel Vaz og Brøndby eller CV har gang i. Har den noget på sig? Det tror jeg i høj grad, den har. Jeg husker, at jeg stod op i landsholdslejren i efteråret, hvor jeg spurgte ham ind til det her, og lavede en historie på det, og der var Daniel sådan lidt kryptisk, men han åbnede jo døren på det tidspunkt for Brøndby. Og de rygter, der var, at det før EM-slutrunden om FC København, de var, altså i min optik, var det helt ude i skoven, fordi hvis Daniel skal hjem, så skal han spille i Brøndby. Jeg tror også, der er noget om det, men der er også noget økonomi forbundet med det her. Han har jo en relativt høj løn og har tjent mange penge i udlandet, så det kan godt være svært at komme til at ske måske allerede her i januar, jeg tror, der er en stor sandsynlighed for, at det sker til sommer, hvis de kan finde hinanden, men jeg tror heller ikke, CV går meget på kompromis med lønstrukturen i Brøndby, fordi i gamle dage, nu siger jeg gamle dage, men for år tilbage, kunne man jo godt springe lønbudgettet og hive en hjem. Men man skal også huske på, Daniel Vaz fylder 33. Omvendt, så skal det også med i ligningen, at han er stort set aldrig skadet. Han har jo spillet ufattelig mange kampe i træk, og vil helt sikkert være en kæmpemæssig forstærkning, både til Brøndby og for Superligaen. Ser du det som realistisk, at enderne kan komme til at mødes os med de ting i mente, du lige har ridset op her? Ja, det gør jeg, for jeg tror, at Daniel Vaz er et sted i sit liv nu, hvor det ikke handler om at tjene mange penge. Det handler om, at han godt vil honoreres for de ting, og han kan jo, så vidt jeg lige husker, kan han komme hjem på forskerordningen, og det gør det jo specielt attraktivt for Vaz, og så tror jeg ikke, det er afgørende for ham, om han
får 250.000 om måneden, eller han får 400.000, for han har tjent de penge, han skulle tjene gennem sin karriere. Han har to døtre, der også er begyndt i skole, og en kone, og signalerne fra Vas har tydeligvis været, at prioriteten er at komme hjem til Danmark. Men der har jo også hele tiden været nogle forlydende omkring noget fransk interesse. Er det Marseille, mener jeg, som senest er blevet nævnt stadigvæk? Så det er jo ikke kun Brøndby, der spørger her. Hvad hører du, Mads, i forhold til det, der rører sig omkring Daniel Vas? Jamen altså, det der jeg ligesom hører, det er, at prioriteten er lidt, at han gerne vil til Danmark. Og jeg tror, der skal noget meget specielt for at lokke ham til at blive i udlandet. Fordi Daniel er også kommet et tidspunkt i livet med familien, hvor man skal begynde at tænke på, som han nævnte i landsholdslejren, jeg tror, kan jeg huske, om det var september eller oktober, der nævnte han det, at nu skal jeg også tænke på min familie. Og når han siger det, så mener han jo også, at det handler om, at de skal til at have et normalt stabilt liv på dansk jord. Tror du, det vil betyde noget for hans muligheder for at komme til at spille ved VM, om han skifter til Brøndby enten nu eller til sommer? Nej, det tror jeg ikke. Det tror jeg ikke. Hvis Vas holder det niveau, som han har haft, og vise de kvaliteter, han har vist specielt under EM-slutrunden, så tror jeg ikke, det får nogen betydning for at komme med til EM. VM, undskyld. Yes, det der mærkelige VM i december på et eller andet tidspunkt. Nå, Kasper, hvis nu Daniel Vas skulle vælge at vende snuden mod Brøndby enten nu eller til sommer, hvor skal han så spille hen? Vil vi se ham jo spille højre vingbak på det danske landshold med stor succes, men han har jo i Valencia dækket flere forskellige positioner. Jeg tror næsten ikke, at der er den position, han ikke har dækket, i hvert fald i Valencia. Og i øvrigt, når det er sagt, det Mads sagde før med, at han aldrig er skadet og stabil i spilletid, så snakker vi altså også om en spiller, som siden 2015 hver eneste sæson har spillet plus 3.000 minutter, og endda plus 4.000 i alle på nær to sæsoner, så det er uden tvivl en ja, nu skal man passe på, at man siger, at det er jo typisk... Driftsikker. Det var ikke mig, der sagde det. Jeg sagde det ikke højt. Men det er en spiller, som man kan sige, trods alderen måske ikke har de nødvendigvis de fysiske skavanker, der følger med. Hvis man henter Vas, altså den dyre løsning, det vil være at bruge ham som højre vingbak, for det vil løse nogle udfordringer. Det vil give Brøndby en mere komplet spiller til højre siden, og det vil give Brøndby en spiller, som på mange måder har det samme skillset, som Riveros har i den anden side, hvad skal vi sige, helt komplet, hvis man kan sige det sådan. Også i forhold til at skulle angribe og forsvare. Når det så er sagt, så er det også lidt ligesom at købe en fin dyr sportsvogn og så give den til tjenestefolkene i stedet for, og så gå rundt i sin Fiat 500 selv. Jeg synes, det afhænger rigtig meget af, hvad Brøndby vil på længere sigt. For jeg kunne godt forestille mig, at der kommer nogle afgange på midtbanen, og jeg kunne sagtens forestille mig, hvis det var en Radosevic. Altså, det er jo fuldstændig trukket ud. Det er ikke noget, som der på nogen måde er rygtesvis. Men man kan sige, man skal også overveje, hvor langt skal man holde på en spiller som ham, og hvilke muligheder åbner det op for en central i midtbanen. Men om ikke andet, så med Morten Olsens ord, så får man en polyvalent spiller, som kan dække flere pladser. Men jeg gad godt se ham, og jeg ved godt, det lyder måske fuldstændig vanvittigt, men jeg gad godt se ham som vingbak i Brøndby. Det er også der, han spiller på landsholdet. Altså, det er jo også i hans egen interesse. Det er jo ikke, fordi man beder ham om at spille stopper, eller en eller anden tilpas, hvor man siger, det er jo ikke her, jeg spiller på landsholdet. Så jeg kunne sagtens spille vingbak, og jeg synes ikke, det ville ikke gøre noget for Brøndby. Det ville ikke være noget problem for Brøndby, som jeg ser det. Er han, som du ser det, Kasper, en art missing piece på det her Brøndby-hold, eller er han lidt flødeskum på den varme kakao? Fordi vi har jo, altså, det kan jo også være det her med, at det er en navn og en spiller, man gerne vil have hjem, men er det også lige, hvad man har brug for? Kan du følge mig? Ja, og man kan sige, som I nævnte før, det her, man kan sige, han er en dansk at være, som man vil, i forhold til det, han kan. Og der kan man sige, nu skrev jeg for var det i sidste uge her, om vingbakker på 3 point, hvor at hvis du tager ligesom Riveros, der kan det, groft sagt det hele, så man siger, Brugs er en meget pasningsorienteret vingbak, og Mensa har lidt af det hele, men er bedst i det andet. Så man siger, hvis du får noget, der kan, en spiller, der kan begge dele. Og det er jo klart, selvfølgelig er det jo flødeskum i en varm kakao, fordi det er jo en landsholdsspiller,
du henter, du eventuelt vil kunne hente hjem. Så det er jo klart, han er, altså, det siger sig selv, det er jo klasse, det er jo topklasse. Men når det så er sagt, så er det jo også en missing piece, fordi du får som sagt den her måske mere komplette vinkbak, hvor man måske lidt lige nu kører afsted med noget, hvor man siger, det er godt, og der er også et potentiale i for eksempel i en bro, som jeg synes er på nogle punkter er undervurderet, men igen, det skal også bare forløses, og hvis man skal rykke sig her nu og flytte sig, jamen, så nytter det ikke noget, at man bliver ved med at vente. Så jeg synes, det er begge dele. Men i forlængelse af det, du siger, Kasper, så tror jeg også, hans position til VM-truppen ikke kom i fare, men det vil da styrke kandidaturet, hvis han kommer til at spille vingbakke i Brøndby. Fordi, præcis. Fordi det betyder jo noget, at man spiller den position, også på klubholdet, og som man gør på landsholdet. Ja, ja, uden tvivl. Du kom med kamperfaring fra det. Det er jo, altså, ja, 100%. Mads, der var en spansk podcast i sidste uge med nogle journalister, som dækker Valencia meget tæt, som også beskrev, hvordan Daniel Vaz og Brøndby er på en eller anden måde i kontakt, mente de i hvert fald at vide, og at en af udfordringerne skulle være længden på kontrakten. Hvor Vaz gerne vil have 3 år, og Brøndby gerne vil give lidt mindre. Er det også sådan, du forstår, altså kan det være en knast, det her med kontraktlængden? Det kan sagtens være en knast, men altså, kunne man ikke løse sig noget ved at sige, at du får 2 år plus et ekstra år, hvis du spiller x antal kampe i de 2 sæsoner? Altså total antal kampe, fordi Brøndby er jo selvfølgelig bekymret for, at han løber ind i en skade, alvorlig skade, og så skal have et års løn, og ikke være tilgængelig. Men historikken har jo fortalt noget andet med Vaz, der jo meget, meget sjældent sidder ude. Hvis I hver især skal give et bud på, hvor Daniel Vaz han spiller henne den 1. februar og den 1. september 2022, hvad siger du så, Mads? Hvor spiller han 1. februar, og hvor spiller han 1. september? 1. februar spiller han i Valencia, og 1. september spiller han i Brøndby. Der er lige den hurdle, det er, at hvis han gerne vil hjem nu, og de kan finde et eller andet økonomisk løsning på det, og Brøndby kan give en sign-on, så kan det godt løses nu. Men jeg tror mest realistisk, Valencia i foråret, 1. september i Brøndby. Jeg lægger mig kedeligt nok op af Mads, som det er lige nu. Det tænker jeg også. Men det lyder også som et fornuftigt bud, synes jeg. Lad os parkere Vaz for nu. Jeg er helt sikker på, at vi har ham garanteret op at vende igen i næste uge. Det skal lige siges, at jeg har været i dialog med en spansk journalist, som arbejder på at sende os sin version af Vaz-sagaen set fra et spansk perspektiv. Men den følger vi selvfølgelig op på i næste uge, når vi er tilbage. Nu vender vi blikket mod noget, som ja, man kan faktisk nærmest ikke engang kalde det et rygte. Men i går tirsdag kom det frem, at den svenske U21-landsholdsspiller Benjamin Nygren, han er kørt fast i det i Genk og Herrenfeen, som han er lejet ud til, og han er åben for andre muligheder, og der skulle være en dansk klub, der kigger på ham. Så tænker alle fans af danske klubber, det må være os. Og det gør vi selvfølgelig også her i Brøndby. Siden har der så været en Herrenfeen profil af en noget tvivlsom karakter, som har skrevet, at det er Brøndby, men det synes jeg, at vi skal tage med et jævnt stort grænsalt. Fordi det er ikke en profil med hverken ret mange følgere eller et profileret mediebaser. Når det så er sagt, så har jeg bedt dig om at kigge nærmere på ham alligevel, Kasper. Og det var for at se nærmere på, kunne det her være en spiller, Brøndby kunne være interesseret i? Og det ved jeg, det har du gjort. Ja, det lyder lidt ligesom tv-køkkenet, men jeg har forberedt noget på forhånd og kigge lidt. Og så nu jeg hiver den der helt færdige menu frem. Den spiller, som vi snakker om, Benjamin Nygren, han var jo i en ung alder slået igennem op i Göteborg, hvor han jo fik en masse spilletid. Og jeg har fra en god kontakt op også fået en beskrivelse af, hvordan han beskriver ham som 17-årig, slog han igennem i Göteborg, og med en spilforståelse, der var unik for alderen, og en venstrefod, der var i stand til at skabe chancer for både ham selv og for hans medspillere. Og man kan sige,
i Brøndby, kunne man spille, altså, kunne man forestille ham der? Ja. Han bliver beskrevet som en udpræget, hvad hedder det, hvad kan vi skrive, han har fungeret som en højre ving, indadgående ving, eller højre yderangriber, om man vil. Man kan sige, kært barn har mange navne, det kommer an på, hvordan du igen, hvilken rolle du sætter ham til at spille. Men også som en spiller, der kan gå ind og sige en rendyrket 10'er-position, eller som en afart falsk nier, hvad man jo næsten kan se en anden svensker gøre i øjeblikket, Brøndby, Simon Hedlund. Og på mange måder er Nygren en Hedlund, jeg vil ikke kalde det for light, men jeg vil kalde det for en samme type. Forskellen er så bare, at Nygren, han er fysisk større, han er 84-85 høj, han bliver beskrevet til at have en bedre fysik, eller har han også, han er god til at dække bolden, han har et godt venstreben, og specielt den her rolle som falsk nier, vil han kunne trives. På Brøndby-holdet vil det jo åbne nogle muligheder. Der har jo hen over efteråret været en tendens til for Niels Frederiksen, at en spiller som Pavlović har fået en PFR-rolle og blevet brugt, fået sine spilminutter på tidspunkter, hvor man ikke spiller på hans kompetencer. Det vil sige, at man kan godt regne med, at det ikke er indlægstypen, man søger. Og her er Nygren også mere den, som sagt, den her kreative type, der både kan sætte sig selv op og sine medspillere. I Brøndby vil det åbne nogle muligheder for at sætte det hele anderledes op. Selvfølgelig er der en ubekendte faktor, der hedder Michael Ure. Er han væk om en uge, jamen, så er det jo klart, så skal man jo så at sige trylle noget nyt frem af æsken. Men som det er nu, hvis man forestiller sig, at Ure blev der, jamen, så kunne man sagtens forestille sig et setup, hvor at du har både en du har en Nygren, som vil kunne spille til højre for Ure, eller sammen med Ure. Så det ville frigøre plads til, at man eventuelt kunne trække Hedlund en tak tilbage på banen, hvor han jo i forvejen har indtaget en stor rolle. Eller det var også åbne mulighed for, hvis man vil ønske at spille med to yderangriber og sådan en mere central angriber i Ure, jamen, så har du en Hedlund, der kan spille til venstre og trække ind i banen med højre benet, og en eventuel Nygren med venstre benet og trække ind i banen over for højre af. Igen åbner det også mulighed for, når man spiller med de her vingbakker, det er jo vingbakkerne, der skal udgøre bredden i det her. Så det er jo, derfor skal man ikke have en decideret, rendyrket, klassisk ving, som står og træder kridtstøv på støvlerne. Men du har brug for en spiller, der trækker ind i banen. Men Nygren er en rigtig spændende spiller, og en spilforståelse, der er beyond gennemsnittet, og virkelig god til at læse spillet, og det er helt klart, at han er en stor trademark. Men sådan som du beskriver ham her, så tænker jeg lidt, at han måske falder i en kategori overflødighed i Brøndby, hvis vi tænker typer, når man i forvejen har Hedlund og Divkovic og nogle unge spillere også på vej frem. Eller er ham her simpelthen så god, at han vil kunne gå ind foran de fleste? Jeg synes, altså igen, det er altid det her, når man har spillet ud, at han har ikke spillet en fuld kamp for Hatton-fan i den her sæson, siden han spillede 89 minutter i den spæde sæsonstart, så vidt jeg lige husker. Ellers har det været begrænset med, altså så har det været indhop af varierende længder, eller kampe starter med varierende længder. Men kan han leve op til det niveau, han har vist i Allsvenskan blandt andet, hvor han slog igennem, jamen, så er det en spiller, som ja, man ikke skal sidde overhørig på. Så skal man gå efter, og specielt, fordi du skal også huske på, han virker jo, altså han har været, nu har han jo været i gennembrud i IFK, blev solgt til belgisk fodbold, udlejet til Anfield. Han er altså kun 20. Det er en spiller med et voldsomt potentiale, og så igen spørgsmålet om, kan man forløse det, men det er igen det her, men det er, altså for mig at se, er det en god, kan det være en god case, fordi man kan stadigvæk udvikle ham og sælge ham igen for gode penge. Men Mads, nu sidder vi jo her og tænker, at det kunne være Brøndby, men det kunne vel også være FC Midtjylland, AGF, sågar FCK? Ja, altså fordi nu inden Kasper går helt over i begejstring over vores unge svenske ven, så skal man også se de økonomiske perspektiver, synes jeg, med sådan en spiller. Göteborg solgte ham i tiden for 45 millioner svenske. Det er 32 millioner danske. Og han har kontrakt til 2024, det vil sige 2,5 år endnu. Så altså, hvis det kunne selvfølgelig blive en lejeaftale, men hvis Genk skulle sælge ham, så er vi måske ude i en 15 millioner. Og det ser jeg ikke lige Brøndby stå og investere i en spiller. Altså så mange penge. Det ser jeg slet ikke for mig i den situation, Brøndby er i. Og det, som Brøndby vil, i hvert fald det, man har signaleret, og jeg tror da, at man er kommet så langt, så man gør også det, man siger nu. Så jeg ser ikke for mig, at Brøndby går ud og investerer 15 millioner kroner i en 20-årig svensker. Så
Selvfølgelig kan en lejeaftale komme på tale, men som jeg hørte, så er der ikke den store interesse i Benjamin Nygren lige nu. Nej, og jeg i øvrigt er fuldstændig enig i det økonomiske perspektiv. Så skal man gå efter, tænker jeg, en satse på en løsning, eller hvad hedder han, i Randers derovre, Odea, er det ikke, den hedder, jo. Som jo på lignende vis blev lejet, hvor man sikrer sig en frikøbsklausul, og så må sige, så skal man være, hvad siger, man kan lave den løsning. For nej, det er et økonomisk perspektiv. Hvis Mads siger til mig, nu kan man sige, nu er, hvis vi deler det op, hvor man siger, jeg skal se på analysedelen af det, og hvis Mads siger til mig, prøv at høre, den her spiller, han koster 5 millioner, så nej. Det var lidt Benjamin Nygren, den holder vi selvfølgelig også øje med, om der skulle komme en udvikling på, fordi som sagt, så kan det jo også være, at det er en anden dansk klub end Brøndby. Det kunne være en af dem, jeg nævnte før, som har snøren uden efter Nygren. Så den må vi følge. Nu skal vi lige kaste blikket mod Michael Ure og Andreas Marksø. Mads, det er jo sådan den store frygt for mange Brøndby-fans, at de to forsvinder på samme tid. Jeg kan også læse, at der er nogen, der håber det, fordi de bare vil have revet plasteret af. Men er der overhovedet noget, der rører på sig omkring de to lige nu? Der har jo været en del omkring Ure. Ikke? Man kan sige, Ure, det er jo to forskellige case. Ure er en case, hvor Brøndby bestemmer, og i den anden case med Marksø, der er det Marksø og en købeklub, der bestemmer. Der har været lidt om Norwich og rygterne med Ure siger, at han vil meget, meget gerne til engelsk fodbold, championship, det niveau. Men altså, jeg ser det som et enormt stort dilemma for Brøndby, det her, netop Ure-casen, fordi Brøndby vil gerne være med til at sende folk videre, når de har gjort det godt. Omvendt er det også et kæmpe dilemma, fordi Brøndby går ikke ud i markedet i januar måned, finder en til en erstatning, og specielt ikke, når man ikke betaler 10-15 millioner kroner. Det gør Brøndby ikke. Så altså den gode deal for Brøndby, som jeg ser det, ville være, Ure, vi lover, du kommer afsted til sommer. Du kan få fuld opstart i en ny klub, og det betyder meget, når man kommer og skal et nyt sted. Og så lader vi dig gå for nu siger jeg bare, 3-4 millioner kroner. Så kan du få et større sign-on-fee, og de måske 8-10 millioner Brøndby vil miste, tror jeg. Ikke de mister, fordi så meget gavn vil han gøre for Brøndby i foråret. Kan du købe ind på den, Kasper? Specielt til betragtning af, at Niels Frederiksen i indeværende sæson er gået så meget all in på den offensive den offensive strategi, der hedder Ure. Nu nævnte jeg før det her med Pavlovic og en begrænset spilletid. Jamen, hvis du fjerner Ure fra Brøndbys hold lige nu, som Asser siger, du skal ud og have noget kvalitet, der er så høj, så altså, selv jeg, som ikke er altså, nogen sønderlig på den måde økonomisk fodbold guru, det giver sig selv, det er jo en vanvittig hand, man skal ud i. Og når det er sagt også, jamen, som jeg også sagde før, det Ure, han bringer til Brøndby lige nu, vi snakker om altså en spiller, som står for, han har af flest af alle afslutninger i Brøndby, og konverterer det vel at mærke også til mål. Fordi problemet er, hvis du fjerner Ure, den næstmest afsluttende spiller, det er Anis Slimane, som har lavet et mål. Han har lavet et mål på 30 afslutninger. Ure, han har lavet 11 på 32, tror jeg det er. Og så begynder han ellers at falde. Det næste, der er oppe på toppen, det er en Hedlund, som har lavet et mål på 25 afslutninger, tror jeg. Det begynder at tynde ud, og der er det bare en risikabel plan at begynde at fjerne sin topscorer og noget, hvor man ved, det fungerer. Fjerner du ham, jamen, altså, så er der eddermame med nogle store plader, der skal skiftes ud, eller fyldes ud i Brøndbys offensive spil, når man har sat det så meget op, som man har. Kasper, man kan jo sige, at pointen kan jo også være, hvis de kan holde ham til sommer, der er så mange spillere, der har kontraktudløb til sommer. Og, 100%. Og netop Brøndby, der ikke vil gå ud og betale de mange millioner. Brøndby vil have langt større valgmuligheder til sommer, frem for de har nu. Ja, det er jeg helt enig også i, at det er jo begrænset. Der er vel nærmest ikke nogen, der har, altså, eksisterer nærmest overhovedet udløb i januar måned, ud over nogle PFA'er, svenske og norske spillere, som ikke har kvaliteten. Ikke? Så nej, det er på alle måder, synes jeg, det er en dårlig case, fordi hvis du sælger Ure nu og skal ud og bruge, som Mads siger, 10 millioner på en ny, så kommer du ikke langt ved det, plus at du får en, som ikke er spillet ind. Ikke?
Men skal vi lægge noget i det her, Mads, med, at der har været så relativt stille på rygtebørsen? Altså, der var lige den her historie omkring Norwich, men ellers har der jo ikke rigtig været noget sådan konkrete rygter omkring uger endnu. Nej, men det kan jo tænkes, at det dukker op her de næste stykke tid. Ikke? Altså, vinduet er lige åbnet i dag, så altså, lad os nu se, men altså, med lidt overtalelsesevner, så kunne jeg ved ikke, om CB kunne overtale ham til at lave den gode deal, at han får kan få et stort sign on, og Brøndby kun får et lille beløb for ham. Og noget, jeg vil sige, hvis der er noget, der er i øvrigt, og det har ikke en skid med fodbold at gøre, så alligevel, men hvis der er noget, der taler ind for den løsning, som jeg siger der, så må det da være, at uger for, hvad, 10 dage siden, hvor meget det er blevet far. Altså, du skal til at rykke rundt med en baby på 10 dage, eller han skal til at undvære babyen i et halvt år, hvis han konen bliver hjemme. Det, altså, jeg synes, det taler for en løsning, som jeg siger, at man laver en deal med ham om at gå til sommer. Plus, man skal også være realistisk. Manden er, hvad bliver han, 28 år? Ja. Det er ikke, altså, det er ikke en spiller, som du kan sælge videre som en jobbe, og så kan Frankfurt håbe at få sælge ham for flere penge på et tidspunkt. Det er en spiller, hvor man siger uger. Jamen, du får en god spiller, ja, bevares, men du får ikke en spiller, du kan sende videre for det dobbelte, fordi det, hans altså, tidsramme, den er, som den er, ikke? Og hvad med Maxø, Mads? Fordi han var jo væk. Ja, han var jo væk i sommer. Men det var jo noget mærkeligt noget, må vi sige. Og, altså, jeg ved ikke, om CV har forsøgt at forlænge med ham. Det har han givetvis gjort, men det synes jeg da, han skal give et skud igen. Maxø vil gerne ud, og igen synes jeg også bare, at vinduet er bedre om sommeren end nu. Men man kan sige, at Brøndby er ikke så sårbar længere i den position, hvis Maxø skulle ryge afsted. Men det er jo en case, hvor hvis der kommer en klub, og Maxø er til sydlandet ikke så bekymret for, om han skal rejse til Tyrkiet eller til Saudi-Arabien, eller hvor Søren han kunne finde på, eller Sydkorea, eller hvor han kunne finde på at tage ind. Det virker han ikke særlig bekymret for, at han vil bare gerne tyder det på at ud og sikre sig selv økonomisk, og det kan man jo også godt forstå. Hvad siger du til den, Kasper? En fremtid uden Maxø? Jeg tror, vi har haft den op at vende før, hvor jeg har sagt, at spillemæssigt, selvfølgelig at det er en god spiller, der er slet ikke noget der overhovedet, men han er nemmere at erstatte spillemæssigt end ledermæssigt. Og det er der, Brøndby har den største udfordring. Det er på lederdelen, og det der, altså, hvordan man, ja, man jeg har jo hørt fra flere personer tæt på truppen, altså, at han er leading by example, og sætter en standard, som siger, at det her, det vil vi. Så det er den del af det, der er sværest at erstatte, og det er sådan set det, jeg ser som det største problem. Man skal passe på med, at det ikke lyder for nonchalant at sige, at man kan sagtens erstatte noget spillemæssigt, men man kan trods alt, og man har også typerne til det, og man kan bedre hente en stopper, der kan det, end man kan det rent ledelsesmæssige. Det er en god pointe, Kasper. Der bliver en stor udfordring i omklædningsrummet, når han forsvinder. Nå, nu prøver vi lige at gøre det samme, som vi gjorde med Daniel Vaz. Hvis vi skal være helt realistiske, hvor spiller de her to herrer, så 1. februar og 1. september? I behøver ikke at nævne en specifik klub. Men... Nej, okay, tak. jeg siger, der kunne godt være en risiko for, at det hedder Maxø et andet sted fra januar. Og ja... Og så uger blev til sommer. Mm. Jeg er ked af at sige, det er også mit bud. Men det tror jeg... Det er noget mig, Mads, vi har koordineret, så vi kun skal tage en hver. Okay, ja. I næste uge, eller hvis du er med igen, Mads, så kan I også aftale at tage det samme tøj på. Hvis det er bare lige... Nu er vi ved at nå til vejs ende i den her uges gennemgang af, hvad der måtte være, af Brøndby-relateret snask. Vi skal lige have sådan en lynrunde. Tobias Børgeid, Mads, han står vel på affyringsrampen? Jamen altså, jeg vil sige, både Børgeid og Jens Martin Gammelby er vel isoleret set Brøndbys største problem. Det er truppens to dyreste spillere, og truppens to dyreste spillere skal jo normalt i en klub som Brøndby have en fremtrædende rolle på holdet.
Og det må man jo sige, det har ingen af de to spillere. Så, så altså, CB burde jo æde den nedskrivning, afskrivning på, på dem, og så skibe dem af, for det er heller ikke sundt for en trup at have, altså jeg mener, Børkhardt kostede 10 millioner, og Gammelby, det var 9-10 millioner. Og det er jo ikke, det er jo ikke hensigtsmæssigt at have så mange både lønkroner ude og, og have foretaget de store investeringer i spillere, som, som ikke spiller. Så ja, begge to skal videre nu. Ja. Børkhardt er i norske medier blevet kædet sammen med et skifte til Rosenborg, og der har også været sådan lidt forlydende om den her norske succesklub Bodø Glimt. Hvad tænker du der, Mads? Kunne der være noget om det? Ja, jeg tænker, at det vil nok være en god idé at komme tilbage til Norge. Altså, han virker som en sød og sympatisk fyr, men han virker, synes jeg, til at have lidt problemer med tempoet i Superligaen. Og det er lidt mere tubang i Norge, og jeg tror, han passer bedre til at vende hjem der til norsk fodbold. Noget til for, Kasper? Nej, jeg vil bare sige, at svømmeturen fra de udstødte sø over til fastlandet, den er efterhånden blevet rigtig stor for de to spillere. Så Gammelby, han er permanent ude. Børkhardt, det er veksler mellem, om det afhænger lidt af, hvad det er, der kommer på bordet, om det er en lejeaftale, eller om det bliver en permanent transfer. Men nej, de udstødte sø, den er kold og gold. Har vi andet snask at bringe til bordet i dag, Kasper? Har du banket lidt på nogle blågule vandhår? Nej, ikke andet. Altså, jeg har brugt tiden meget på det med Nygren. Og i øvrigt skal det så også siges, bare lige på faldrebet med ham, at som det blev beskrevet over fra Sverige af, bare lige to ting. Den ene er, at det er ikke på tur, fordi Nygren ser en retur til Skandinavien som værende, altså løsningen. Man skal passe på med at være arrogant og sige, jamen, altså, vil vi have ham, så kan han også komme til os-agtigt. Nummer to ting er, hvis man så skal lykkes med det, så er det altid noget, Rasmus Wikstrøm er der, fordi de to, de er bedste venner fra ungdomstiden i FK, så man kan sige, det kan tale for det, men ellers ikke noget, så det har jeg brugt tiden på. Og det kan jo også godt ende med en lejeaftale, Kasper, hvis nu han er desperat for at komme væk fra Herrenvind, og Genk vil have nogle penge hjem, men ikke kan få det nu. Så kan det jo senere i vinduet ende med en lejeaftale, hvis... Præcis. Mads, hvad siger vandrørene, når du slår lidt på dem? Er der overhovedet ikke kommet i gang i noget endnu? Ikke noget endnu, men det skal nok komme. Men altså, januarvinduet er jo traditionelt ikke det mest travle vindue. Men det er jo klart, at vi skal have tyndet ud i den trup. Og det synes jeg, at han kan starte med at kigge på to af klubbens dyreste spillere. Ikke? Så det også skaber noget luft til dem, der kommer nedefra. For det giver ingen mening at have to så dyre spillere, når man ikke til sydlandet vil bruge dem. Og lige præcis det har vi mere fokus på i næste uge, hvor vi har en norsk journalist også med igennem. Vi har også Farsam fra BT med, men så har vi også en norsk journalist, som lige vil byde ind med lidt perspektiv omkring netop Tobias Børkhardt og hvad der kunne vente ham i fremtiden. Kasper, var det sådan, du ville sige noget før, eller... Nej, det var... Godt, fordi det... Ja, det var dagens program, og det var det, vi forholdt os til i dag. Som sagt, det næste uge lidt mere fokus på Tobias Børkhardt, Jens Martin Gammelby, og hvad der ellers måtte dukke op i mellemtiden. Hvis I sidder derude, jer der ser med, og har nogen rygter, vi skal forholde os til, så send dem til os på nana@3point.dk. Så vil jeg forberede Kasper og næste uges gæster på det. Nu vil jeg sige tusind tak til Mads og Kasper, fordi I var med her i den første udgave af Vinduesviskeren. Selv tak. Så synes jeg lige, vi skal slutte programmet med at se den der fede jingle igen. Give me a little fantasy, give me a little fantasy, let ya kick på.